Vi er alle syndere. Sådan er vi skabt af Gud. Uperfekte. Og siden den første synd kom ind i verden med Eva, har vi alle levet i en evig skygge. Sjælen kan forplumres af kroppen, og vi kan alle være splittede imellem vores drifter og Guds vilje. Men så er det godt at vide, at Gud er stærkere end synd. Og sammen med Gud, så kan vi vinde over den synd. Ved at bede, ved at bekende synden, og ved at trække os fra vores ordførerposter i Socialdemokratiet. Lad mig stille, syndere! Lad mig gå forrest. Lad mig bekende for jer. Lad mig sige jer, at jeg går ikke altid ned med de tomme pantflasker. Ja, sådan lyder det, når et menneske rigtig åbner sig op for sin omverden. Men nu hvor jeg har bekendt min synd, så tager Gud den synd fra mig. Så går Gud ned med flaskerne. Eller også så siger Gud, bare rul i vagnen. Læg du bare de flasker hjemme i skakten. Så er der nogle andre, der må tage sig af alt det fis med genbrug. Lad os sammen bekende vores synder i aften. Hvor mange her har stjålet noget? Taget noget, der ikke tilhørte dem? Ræk en hånd i vejret. 2. Det var ualmindeligt få. Det er da rart, at der er sådan en åben og tryg stemning her i kirken.